Hej og velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan man importerer kunder i Economic. Først og fremmest skal vi have oprettet kundegrupper. Det er en forudsætning for, at vi kan oprette vores kunder i Economic. Vi går i salg og ind under kunder, og under kundegrupper går vi lige ind og tjekker, om kundegruppen er oprettet. Vi har en kundegruppe oprettet, så vi er altså klar til at importere vores kunder. Vi går tilbage i menuen kunder, og på ikonet her, vis importmuligheder, vælger vi importere kunder. Her skal vi ind og vælge en fil på vores skrivebord. Det gør vi meget let ved at have forberedt den lige her. Siger åben og indlæser. Det første vi skal gøre er simpelthen at oprette en ny skabelon. Vi siger gem som ny og kalder den kunder juni 2015. Den næste hedder spring linje over. Den står til 0, og det er helt fint. Og så er der altså den vigtigste her, som hedder opret nye poster. Og der skal vi lige ind og sætte et lille hak således. Sådan så, at når vi altså indlæser vores data, så vil den altså oprette alle vores kunder som nye kunder. Lige her nedenfor kan I se vores kildefil. Vi har lidt forskellige informationer, og dem skal vi selvfølgelig have indlæst lige her nedenfor i vores indlæsningsfil. Det første, vi skal tage stilling til, er vores kundenummer. Så vi skal altså op og vælge vores kundenummer lige her. Vi siger i kolonne 1 er vores kundenummer altså. Det er altså kolonnen her. Så har vi vores kundegruppe lige her. Den er også obligatorisk, så den skal vi altså også vælge. Den er sat til kolonne 2, og den er også god nok. Så har vi vores navn på kunderne. Den er sat til kolonne 3. Det er altså også godt nok. Så har vi i vores kildefil lidt yderligere informationer, altså adresser med videre. Det tænker jeg, at vi lige så godt også kan indlæse. Så vi går altså i adresse nummer 1 her og vælger kolonne 4. Det er altså her, vi har vores adresser i. Vi hopper over adresse 2 og går videre til postnummer. Den ligger i kolonne 5. Så scroller vi lige lidt ud til siden her. Så har vi altså i kolonne 6. Så har vi altså i kolonne 6 vores by. Og hvis vi lige går lidt videre her, så har vi over i telefonnummer og fax, altså i kolonne 7 lige heroppe, der har vi opgivet et telefonnummer. Vi går lidt videre derudad til mod højre her. Så har vi her i zonen, den har forvalgt, at vi det er danske kroner, og der kan vi jo se, at den egentlig skulle have været herover i valuta. Så der går vi altså over og siger, at det er altså kolonne 9 herover. Og den her zone her, den skal ikke have nogen fast. Ja, den skal ikke have nogen kolonnevalg. Vi vælger simpelthen bare en fast værdi, der hedder indland her. Så nu har vi altså valgt vores zone ved at sige fast værdi og vælge her i menuen, at det er indland. Som sagt, så rykkede vi vores valuta herover fra kolonne 9, det er også muligt igen at sige fast værdi og vælge danske kroner eller en anden valuta, hvis det måtte være tilfældet. Vi hopper lidt videre her, så har vi vores betalingsbetingelser. Igen en fast værdi, så vi kan altså gå ned her og vælge en af vores betalingsbetingelser. Og hvis vi lige tager den allersidste her, så har vi adgang. Der er det også muligt at vælge en fast værdi og altså sige, at der skal være ja i adgang. Vores kunder skal ikke være spærret. Så er vores indlæsningsfil faktisk klar til at blive importeret i Economic, så jeg går ned og trykker importere data. Og så kan vi se her, at 58 kunder blev indlæst. Jeg lukker vinduet, og så kan vi altså se alle vores kunder her i vores nye kundekartotek, som altså er klar til at blive brugt. Det var sådan, vi importerede kunder i Economic. Hvis der er spørgsmål til, hvordan man importerer eller hvordan man ellers kan arbejde med kunder i Economic, så må I endelig kontakte vores kundeservice.